Christian vækkede mig, og jeg lå 2 uger her på sofaen her. Bum. Ja, det er fint. Jeg er helt frisk i hovedet. Men du har det værre end mig. Ja. Har du hovedpine? Lidt. Ja. Tag lige den der. Huisen her. Huisen? Er du fra Holland? Nej. Hvor er du ondt lige nu? Ja. Okay. Nå, hvordan er det kommet? Jeg havde corona, og så har jeg døjet med migræne siden, og det er så udviklet sig til nakkespændinger og ja. Nå, kig lige her i loftet. Er det træls? Ja, Nå. I længden bliver det i hvert fald. Prøv at kigge ned. Så bliver jeg svimmel. Er det træls? Nej. Nå. Hvor er der med hånden, siger du? Jamen, der er taget noget tovtrækning i september måned. Nå. Og der lavede jeg så en forstrækning i. Godt. Hvordan? Det er det samme. Ja. Men når du griber her, gør det så ondt nogle steder, Chris? Ja, jeg kan mærke det her. Okay. Lige der på knurrene? Ja. Hvor har du været til at hjælpe med din nakke? Lidt massør og akupunktur og kiropraktor. Ja. Der er ikke rigtig sket noget. Læg dig lige ned på ryggen. Bare op med. Var det sjovt? Nej, det gør lidt ondt. Prøv lige at se, om det er noget, ikke også? Ja. Op og sidde. Men altså, du kan ikke være bange, fordi det er flere måneder siden, jeg har slået en klient ihjel. Ja. Så tag det på 10, da du kommer ind og 0 ingenting. Hvad så nu? Så er vi nok på en 5'er. Nå. Og der er ikke andre, der har lavet det, som jeg lige har lavet ved dig? Nej. Godt. Så har du været med. Ja. Hvad gik du og bygget? Jeg har bygget alt muligt. Jeg har udlært i designmøbler. Nå. Så der har jeg lavet fine møbler til både erhvervsbygninger og ja, de rige mennesker. Store konstruktionsbygninger og sådan noget. Hvordan har du det nu i forhold til, hvad du kom? Der er vi nok nede på en 2 år efterhånden. Det må være cirka 40 minutter. Det er, du gør de ting, jeg siger til dig, ja. Og vi så kan holde det konsekvent nede på 2. Ja. Ikke det? Jo. Så vil du kigge på hånden i dag, kan jeg regne ud. Eller? Hånden! Det er rigtigt, vi har glemt hånden! Så mærker du det her på knurrene. Ja. Ja. Grib. Bum. Nu gør det ikke ondt. Det gør slet ikke ondt. Nej. Godt. Fint. Den kloge mand. Det vil jeg anbefale dig at gøre. Ja. Hvor lang tid har du haft ondt i dine hænder? Siden september. September? Ja. Jeg har udlagt mine hænder rigtig mange gange. Ja. Især da jeg startede, fordi jeg ikke var vist bedre end os. Jamen så fiser du bare ud i det gode vejr. Ja. Det var rart at arbejde med dig. Det er lige måde. God arbejdslyst. Tak.